Pighvar Mattelot. Hvad betyder Mattelot? Det betyder det er sådan en ragu-agtig ting. Jeg ved, hvad Mattelot betyder. Skal jeg sige det? Ja. Det betyder matros. Ja. Det er sådan, som man lavede det på fiskerkutterne. Jo, men der havde man ikke altid rødvin. Man havde også havvand. Man havde også hvidvin. På det sprog, hvor ordet Mattelot kom fra, havde man sgu nok altid en eller anden form for vin. Ja, men det er jo så også det der tilfælde her. Ja. Og her er det rødvin. Og så lidt urter. Jeg ved ikke, hvor mange urter de havde ude på båden. Men næppe alle dem her. Men det går vel, vi kan også godt være lidt femset her, ikke? Jeg synes, det er helt i orden at være lidt femset, når man omtaler en gang ragu på fransk. Ja, ikke? Ja. Jeg er så meget enig med dig. Porre, skalotte, hvidløg, en lille smule chili, gulerødder, ikke for mange, det giver for meget sødme, selleri. Skal du altid dine braseringsurter så tyndt ud? Ja. Fordi det er kort tilberedningstid? Ja, det er det. Så de skal nå at afgive smag. Det nytter ikke at have store klumper i. Nej, og så det skal også være lidt mundret, ikke? Lige sorteres her. Timian. Sådan. Ingen laurbær dengang? Jo. Laurbær kommer jeg også en kæft. Det har de ude på de store både, ikke? Der er ingen både, der sejler ud uden at have laurbærtræ. Nej, det er meget vigtigt. Salt. Og så har de jo også altid skovsvampe ombord på båden. Er det de peberfærd ude at rejse? Skal jeg finde dem? Nej, det står her. Nå, okay. Ja. Så skal vi et stykke filet ud her. Jeg har lagt mærke til de andre retter, du lavede. Der har du brugt ret rigelige gryder størrelser. Ja. Og dengang bruger du en ret lille. Er der nogen bestemt grund? Det er fordi, jeg gerne vil have, at man serverer den i gryden. Du vil gerne servere den i gryden simpelthen? Ja. Så det er en portionsanretning, mere eller mindre? Ja, i princippet er det. Så er fileten her. Og nu spørger du nok, hvorfor jeg smider den i mælken. Men det er fordi, jeg har det billede, at den der knaldrøde sovs. Ja, fordi du ender med rødvin der. Ja. Knaldrøde sovs i bunden, sammen med urterne, der giver spillet. Og så det kridhvide piber på toppen, ikke? Ja. Det er jo lidt ligesom, når vi har været i byen, ikke? Så vil vi gerne se på noget smukt, ikke? Selvom vi er nogle svin, ikke? Og det du mener med smukt i det her tilfælde, det er et hvidt pølsebrød og en rød pølse? Nej, ikke helt. Det var nok ikke den association. Det var ikke det, du tænkte? Nej. Nå. Det var det sgu ikke. Det er det, jeg tænker mest på, det er, hvis du frister ind om morgenen. Ja, nej, det er jeg holdt op med. Kvaliteten er simpelthen for ringe. Og så er det rødvinen, så sætter jeg det.
Ja. Hold kæft, hvor det dufter godt. Ja. Det skulle også gerne være meningen. Det skal vi altså have opfundet. Det dufter. Ja. Er der ikke en citron dernede? Det har der været. Har der været? Den har afgivet smag. Så det er rigeligt for mig. Der er en grund til alting. Jeg skal bare vide det. Rødvin kan brænde. Rødvin brænder. Alkohol brænder. Og igen, vi er ikke interesseret i styrken. Vi er interesseret i smagen. Så vi er glade for, at alkoholen brænder væk? Ja, i det her tilfælde, ja. Jeg kan godt se, at du er lidt ked af det. Jeg har en aftale med min terapeut om, at vi taler om det her bagefter. Ja. Bare ikke nu, vel? Nej. Hallo, synes jeg så dejligt ud før. Ja, må du gerne. Jeg passer på, at du ikke får en eller anden fibersprængning, når du arbejder så hurtigt. Jamen, jeg synes måske, at jeg vil gerne gøre en indsats, som ville stå tilbage, og som jeg ville tale om, når det her var slut. Ja. Så får det ikke løgn, skal vi også have lidt høvlet peber ud på toppen her. Det er en nordlig naturprodukt. Så trækker tårerne frem. Tears of joy. Tears of joy, ja. Lidt rørsukker og lidt citron. Skønt. Ja, ikke? Så bliver man så glad. Ja. Og så lidt små smørklatter her. Hvad kan de? De kan gå ind og jævne creme sovsen lidt. Velkommen. Jeg tillader at spise den direkte fra gryden. Det skal den. Det er det, der er hele ideen i det.